Og de hold i Sønderborg står solen op de sidste gud, der går. Hun står der og venter på dig. Danmarks lykkeligste orkester TV2 bruger foråret og sommeren på at indspille deres 19. studiealbum. Torsdag aften blev en af koncerterne afholdt på Alsjøen i Sønderborg. Morgen, det var I. Ja, morgen. Ja, ja. Så er man allerede i gang, ikke? Når man siger morgen. Vi vil gerne høre lidt om baggrunden for nummeret med lokal betydning for Sønderborg, og derfor inden lydprøverne haft en samtale med forsanger Steffen Brandt, der nyder at spille og synge ren, rå og uforfalsket rock, som de gode gamle dage. Sangen Buddy Holly i Sønderborg. Ja. Hvad fik dig ideen til det? Ideen startede en gang, hvor jeg var nede og deltage i en KP, Kronprinsparts prisoverrækkelse hernede, og spillede hertil, og der boede jeg på et dejligt hotel, og så kiggede ud over vandet og så kongeskibet. Det var måske ikke lige ved den lejde, men jeg kiggede over vandet på et tidspunkt og så et kongeskib ligge der. Jeg tænkte, det der billede af et kongeskib, der ligger i Alsund, ikke? Eller ligger i ja, det ligger tit her, ja. Og så forestiller jeg mig, at alle har været unge og prøvet at stå og vente på et diskotek i provinsen, eller der, hvor vi nu kommer fra, og kender den der følelse af, at det er blevet morgen, og måske mødte man ikke lige tilfældigvis den, man har drømt om. Men det er også en sang, der handler om, at det kan være dejligt, bare det at have nogen at længes efter, eller have nogen at være forelsket i. Og hende her pigen i Buddy Holly i Sønderborg, hun er så forelsket, så hun i stedet for at tage kong Christian 10's bro, som man normalt gør. Og det er bevidst, så jeg var nemlig i tvivl om det var en fejl, det ville. Så tager hun simpelthen Alsundsbroen, fordi hun er ligeglad. Ja. Hun skal bare have det, at hun går, og det man kan jo sige, at enhver, der har prøvet at forelske, er fuldstændig ligeglad med, om det er motortrafikvej, eller om der står cykelsti, eller om der står kun for gående. Ikke? Så det er jo, det skilte også, at det er en, det er seriøst. Ikke? Men pointen i sangen er jo, at det kan forekomme alle steder, også i Sønderborg. Og følelsen er den samme hos alle mennesker. Og den er stærk, og den er faktisk også god. Produceren Greg Walls er begyndt at samarbejde med igen. Hvordan kom det i gang? Det gjorde det, fordi vi fandt ud af det efterhånden 25 år siden, vi har arbejdet med ham sidst. Og tænkte, hvor er han henne i dag? Fordi altså sådan rent teknisk udvikling, hvordan vil han se os efter så mange år? Og så tænkte vi, prøver. Fordi samarbejdet var rigtig stort i 80'erne og 90'erne. Og så ringede vi til ham, og han kunne godt, og så gik han så ind og genopfandt på en eller anden måde orkestret. Ikke ved at lave store, vilde, dyre produktioner, men ved at sige, at vi skal lave det enkelt. Vi skal simpelthen kun lige fortælle det. Og det var dejligt at finde frem til en helt ny enkelhed. Og det betød faktisk også, at vi i bandet fandt ud af at spille sammen igen. Eller ikke, at vi har været væk, men altså, pladeproduktioner i dag er tit noget med, at man starter et sted med et eller andet lille skidt, og så bygger man oven på det. Her var vi faktisk inde og spille alle sammen på én gang. Og det synes jeg, at man kan mærke den energi på albumet, at det er spillet frem, og det er, der er en spilleglæde også. Og det er i hvert fald en fornøjelse, som man vil kunne høre. Der kommer altid en chance til. Med det gode vilje går det, som det skal. Udover at du har den ene gang i Sønderborg, har du haft nogle ting til området før, eller var det lige at se noget? Eller? Ja, men det er jo, har jo altid stået nummer et på familiens, når vi skulle, hvor skal vi hen, og så har det altid, når de år, hvor vi ikke, hvad skal man sige, vi har også været fattige engang, og vi har haft børn, og de vil jo et eller andet om sommeren, ikke? Og så kom de tilbage til skolen, så vi, alle de andre har været i udlandet, så vi tager til udlandet, så er vi til Flensborg, og så tager vi lige omkring Sønderborg stop. Så de har travet op og ned af egeplankerne i Sønderborg rigtig mange gange. Så det har været et udflugtsmål for min familie i hvert fald. Som noget nyt blev koncerten delt i en akustisk og en elektrisk afdeling, og af samme grund blev koncerten denne gang præsenteret foran et siddende publikum. Der til et univers af ild og støv, med en stillhed, som ingen har prøvet.